Christian, vi skal lige ud til de gode mennesker ude i DR-byen. Ja. Fordi da du lavede tandbørsten, stødte du ind i DR-pigerne, som man siger, offer TV-avisen? Nej, det gjorde jeg ikke. Vi så ikke hinanden så meget. Nej, fordi her specifikt tænker jeg på Line Gertsen. Det er hende, der er undersøgende korrespondent. Undersøgende? Det betyder så nu, at nu kan de sende hende ud og stille hende et eller andet sted, og så kan hun selv sige noget, i stedet for at der er en kilde, der skal stå og sige det. Så tager hun okay, til hele for indtægt. Og så er der Lina Munk Perrin, tror jeg, hun hedder. Hun er økonomi- og erhvervskorrespondent. Dem har du ikke set? Nej, jeg har sikkert set, men jeg er sådan en, der kan huske ansigter, men ikke navn. Jamen, du kan få lov til at se dem lidt. De arbejder nemlig ude på DR Nyheder. Og de har fået dem, der står med, når vi er derude, så står der folk nogle gange og snakker til et kamera et eller andet mærkeligt. Ja, det kunne det meget godt være, fordi prøv at nu viser dig først lige et oversigtskort over DR-byen. Her, hvor den første ring kommer, det er koncertsalen, det er den, der ligger der i venstre hjørne. Ja. Så det lange, man ligesom kan se i midten der, det er det, der hedder Indre Gade. Ja. I DR-byen, det er der, hvor der blandt andet ligger nogle små cafeterier og caféer lige præcis. Det er kæmpestort. Og så er der inde hernede i højre hjørne, studie 5. Mm. Det var der, I lavede tandbørsten. Ja, det er rigtigt. Og sådan ser DR-byen ud, ikke? Og de har altså fået de her fine korrespondenter, og sammenlagt med det her lille kort, så har vi fået en betroet medarbejder til at monitorere, hvor at de her to førnævnte piger, de har sendt fra på det seneste, altså i deres hverv som korrespondenter. Og nu skal du da lige prøve at se lidt udvalg af deres indslag, samtidig med, at vi har sat en GPS øverst i billedet for at tracke deres færden. Når der er krise og mangel på penge. Jeg sagde, at der ligner Carina Melchior. Jamen, arbejdet blev sat i gang af den tidligere regering. Det handler nemlig ikke om at løse flere opgaver. De har faktisk tidligere oplevet det her med, jamen altså, jeg ved ikke engang, om det er penge, der skal til. Ja, det er jo så det, du har set dem stå med deres kameraer forskellige steder i DR-byen. Jamen, det er jo tydeligt, at man kan sige, at de kommer ud i verden, og det gør jo, at de får viden. Altså, de kan bedre anskue verden derudefra. Det er lidt fattigmandskorrespondenteri, ikke? Jo, men jeg tror, det er vigtigt. Altså, jeg tror, det er sundt, de lige kommer ud og oplever og verden. Ja, det er i hvert fald tæt på buffeten, kan man sige. Det er det. De var meget i caféområdet, ja, de to. Det ligner også nogle lattedrikkende piger. Vores betroede medarbejdere på redaktionen har fundet ud af, hvorfor det forholder sig sådan. For det er selvfølgelig et økonomisk issue. Mm. Der er simpelthen ikke penge til at sende alle korrespondenterne. Det er også klart, når man har 35 af dem lige pludselig. Alle hedder korrespondenter simpelthen. Hvad er du runneren om? Så er du skraldespandskorrespondent. Du ved alt om rengøring lige pludselig. Det er perfekt. Det er selvfølgelig også desværre pengemæssigt, fordi pengene er gået til det, der hedder DR's Fab Five, kan jeg lige så godt sige. Okay. De fem vise mænd. De fem charlataner. De eneste fucking fem, man kan sende i byen, når der er amerikansk valg 2012. Og her er de fem mennesker, Christian Fuglendorf. Boom. Det er Steffen Kratz, det er Kim Bildsøe Lassen, det er Ask Rostrup, det er Steffen Gram, og så er det Arkan Østen. De er sendt. Arkan Østen, det er ham, der altid snakker om Romney, ikke? Det tror jeg altid. Tror du det? Ja, det virker som om, han holder, at de har sendt. Du kan godt sige, at den unge er blevet sendt ud og holde med taberen. Og så de to gamle deroppe, det er dem, der er hos Obama. Jeg kan sige til dig, at de har sendt afsted med DR's fuld fede pengepunkt. For sådan her ser det ud, når de rapporterer hjem for det amerikanske valg. Det er syvende gang, jeg er på vej for at dække et amerikansk præsidentvalg. Michelle Obama er netop trådt ind på scenen, og prøv at høre, hvordan hele salen reagerer. Så blev det tid til lidt morgenmad her i byen Celebration. Det er bare vildt, når Clinton han kommer ind. Altså, han er bare stadigvæk så sindssygt populær. Vi fik ikke lov til at se en alligator i dag, men kaptajnen lover, at det er. Lige præcis. 320 km i timen, 850 hestekræfter. Det kan mærkes lige ind i brystkassen. So who's gonna win? Mitt Romney. See there, Romney. I've got the last word. Obama's gonna win. Well, good luck. Det er altså det søde liv som rigtig korrespondent. Ja, men ellers kan de jo ikke trække tingene fra. Han ville jo gerne ind og se racing, og så har han ringet, og så kan jeg ikke gå ind og se noget speedway. Åh, men så skal du også lige lave det indslag. Og så må pigerne simpelthen stå op ved kaffeautomaten. Ja. Og trække en Mars-bar. Det er der, de så står simpelthen, når man er finans og økonomi og undersøgende korrespondent. Ja, men de virkede, var der nogle kvinder egentlig sendt afsted? Det tror jeg ikke, du skal regne med. Nå, det er The Fab Five, du. Det er de dyre drenge, der bliver sendt i byen. Bubbelup. Christian, vi sender jo heller ikke, og det skal måske også lige så meget sige til dig, kære. Vi sender simpelthen ikke Natholdet i morgen, og det gør vi ikke, fordi der er der amerikanske valg her på TV2 også. Det dækker man. Nå. Ja. Jamen, hvem har I egentlig? Hvem er The Fab Five i TV2? Det er Ulla Terkelsen. Ja. Det er Rasmus Tandholt. Ja. Det er Jesper Steinmetz. Ja. Ja. Det er så de tre, vi... Ej, Poul Erik Skammelsen, Poul Erik Skammelsen. Satan, okay. Danmarks bedste nyhedsvært, det havde jeg glemt. Ja. Det er alt sammen i morgen her på TV2.